Den kører nu. Ja. Den kører nu? Yes. Okay. Jeg har trukket spørgsmål 13, vektorieplanen, hvor jeg skal fortælle om vektorieplanen og gøre rede for linjens ligning. Først vil jeg lige fortælle om vektorieplanen. En vektor er egentlig pile, der er parallelle pile, som har samme længde og retning. Så hvis nu jeg har eksempelvis en vektor her, en vektor her og en vektor her, de er egentlig ens. Jeg vil kalde den vektor v. De har nøjagtigt samme længde og retning, og det betyder, at de alle sammen er repræsentanter for vektoren v. De ligger i planen, det vil sige, at jeg kan sætte to akser på x og y, og det, de ligger i planen, det betyder, at de ligger i en punktmængde med uendelig udbredning i de to dimensioner. Og det, jeg kan sætte en x og en y-akse på, det er fordi, at der er to basisvektorer, der peger henholdsvis x og y-aksen ud. De hedder L og J, så vidt jeg husker. Ja, og de peger de to akser ud. Ja. Og desuden er det vigtigt at fortælle, at alle vektorer er egentlig vektorer, bortset fra den, der hedder nulvektoren. Det er egentlig bare et punkt, fordi den ikke har nogen længde eller retning. Ja. Jeg vil gå videre til beviset for linjens ligning. Linjens ligning er givet ved, man kan både skrive den som a gange x minus x0 plus b gange y minus y0 er lig 0. Ja, det er det ene tilfælde. Det andet tilfælde, der kan man skrive den som ax plus b y plus c er lig 0. Det er det, jeg skal bevise. Beviset vil så falde i to dele. En del, hvor jeg starter med at tage udgangspunkt i linjen og udleder ligningen. Bagefter kan jeg tage og starte i ligningen og så udlede linjen. Jeg starter med linjen. Jeg har en linje, der går her. Den går igennem et punkt P0, som ligger i x0, y0. Punktet P0, det er vilkårligt, men fast, så det kan ikke flyttes. Desuden så vil linjen have en normal vektor. Og en normal vektor, det er en vektor, der står vinkelret på en anden vektor eller en linje. I det her tilfælde er det en linje. Jeg kan desuden tegne et andet punkt, som jeg bare kalder P. Det er bare et vilkårligt punkt. Det må ligge alle steder. Og det har koordinaterne x, y. Mellem de to punkter kan jeg så tegne et vektor, som går fra P0 til P. De to vektorer P0P, der er en vektor, der hedder, og vektor, der er en normal vektor, som jeg har her, som er givet ved A og B. De vil stå vinkelret på hinanden. Og jeg ved desuden, at når to vektorer de står vinkelret på hinanden, så svarer det til, at deres prikprodukt eller skalarprodukt, det er lige 0. Så når jeg har P0P prikket med normal vektor, er det lige 0. Yes. Og det kan jeg så bruge, når det er, når jeg skal udlede linjens ligning. Og det gør jeg ved at sige, P0P, den vil så være P minus P0. Altså, vektoren kommer så derfor til at tage x minus x0 over y minus y0. Prikket med normalvektoren, som hedder a over b. Og det er så lige med
svarer så til, at jeg skriver, at jeg ganger de her, eller jeg prikker de her forskellige, så det bliver til gange imellem dem. Så der kommer til at stå a gange parentes x minus x 0 plus b gange parentes y minus y 0 er lige 0, som jeg har her. Og så lige pludselig, så ligner det her jo faktisk ret meget tilfælde 1 deroppe, som jeg har skrevet deroppe. Så langt, så godt. Det kan jeg så skrive videre til det der. Hvis nu, at jeg ganger ind i parentesen, sådan at a gange x, og jeg siger minus a gange x 0 plus b gange y minus b gange y 0 er lige 0. Men i hvert fald, hvis jeg så tager det her led og det her led, hvor jeg har x0 og y0, det skriver jeg så om til en konstant, der hedder c, sådan at c den bliver til lige til minus a x0 minus b y0. Og så hedder det lige pludselig, så hedder linjens ligning lige pludselig ax plus b y plus c er lige 0. Dermed har jeg linjens ligning. Det var så del 1. Q punktum e punktum g. Yes. Der tog jeg udgangspunkt i linjen og udledte ligningen. Nu kan jeg så gøre det modsatte og tage linjens ligning og udvide linjen. Ja, det er nu. Der står det herovre. At c er lige med ax0 minus ax0 minus b y 0. Og det er kun i det her tilfælde, det gælder. I tilfælde 2. Så jeg tager udgangspunkt i tilfælde 2 og siger, at a den må ikke være, den falder også i 2 dele faktisk. En del, hvor a den ikke er lige med 0, og en del, hvor b ikke er lige 0. Så jeg tager udgangspunkt i 2'eren og siger, at a x plus b y plus c er lige 0. Og det vil jeg gerne skrive om. Derfor vil jeg gerne sætte, a og b uden for en parentes. Og c det skal ligesom indgå. Og da a det ikke er lige med 0, så bliver jeg nødt til at tage hensyn til det. Og derfor sætter jeg c ind i det her led. Sådan at a gange med x minus parentes minus c over a. Det giver sådan set bare ax plus c, hvis man udleder det. Parentes slut. Plus b gange parentes y minus 0 er lige 0. Så kan man lige tage skridtet videre. Og så kan man skrive det om til vektorer. Så det kommer til at hedde vektor a og b prikket med vektor x minus c over a og y minus 0 lige 0. Og når der er 2 vektorer, der er prikket med hinanden, så betyder det jo, at det kender jeg jo så som normal vektor fra før. Hvis jeg siger, at det er vektor normalvektoren prikket med eller b, som jeg også havde før. Det er lige med 0, og når de 2 vektorer de er prikket med hinanden, og de giver 0, så ved jeg, at de er ortogonale. Så dermed
har jeg de der to vektorer, det kan jeg lige så godt bare skrive om til, at de er ortogonale. Så jeg har en normal vektor her, og den vil være ortogonal med vektor, det er så P0P igen. Og dermed igen, ja, en linje med en normal vektor n og et punkt P0P, nej ikke P0P, P0, som hedder, hvad det hedder, det vil så komme til at hedde 0, minus c over b. Så tager jeg det der. Og der er punkt p, og så vil det være vektor. Og vi er altså lige vinkelret på hinanden. X. Dermed er linjens ligning så godt og grundigt bevist i hvert fald. Og det var det. Og så vil jeg så kunne